Ja, Sigo blev sådan en rigtig teenager og begyndte at kigge efter pigerne. Og... Ja, ja, men det er Sigo, han har det lidt ligesom dig. Han er flyttet sammen med Smilla her i april, og de har det rigtig sjovt sammen. Er de blevet kærester? Altså sådan... Ej, det ved jeg ikke. Altså, Smilla, hun er 22, og Sigo, han er godt halvanden, ikke? Så, men Sigo, han ville rigtig gerne være kærester med hende. Det var en dag, hvor Smilla, hun lå på maven og hvilede på albuerne, og Sigo, han lå på ryggen foran hende med hovedet mellem hendes forben og slikkede hende på hagen og på kinderne og chattede lidt til hende, og så en gang imellem, når hun synes, det var for meget, så fik han lige sådan en lige højere. Og så ryster han lidt på hovedet, og så fortsatte han igen, så han vil rigtig gerne være rigtig gode venner med hende, men han er jo ikke gammel nok endnu. Hun er ikke helt cougar woman endnu. Nej, men det er jo ellers det nye sort, ikke? At ældre piger skal have fat i nogle yngre mænd. Medina, Christoffer, og ja, vi kender dem. Vi kender dem. Ja. Men hvad, hvis vi skal kigge frem her på efterårsferien, inden vi lukker ned for vinterpausen, Frank, er der noget, vi skal ud og se? Jamen, man skal ud og se alle bjørneungerne. Både isbjørne, tvillingerne og brunbjørne, firlingerne. Det er klart, fordi brunbjørne, firlingerne, de går jo i vinterhi her midt i november, og så ser vi ikke dem i en 3-4 måneder. Isbjørneungerne, de vil være aktive hele vinteren, fordi at der skal de jo i virkeligheden ud på havisen og fange sæler. Og man kan faktisk også overnat ude hos dig. Ja, hey. Det kan man, men så skal man lige booke i forvejen. Men vi har et sametelt, ja, hvor der er plads til både skoleklasser og spejdergrupper og enkelt familie. Jeg kan også sove derude. Så man kan prøve Vildmarks oplevelse, Christian. Ja, det er jo da godt, hvad vi skulle prøve det en dag. Ja, jeg er frisk. Ja. Ikke med Christian. Nå. Nej, ham ligger jeg ikke i sted. Nej, lige nøjagtigt. Han kan sgu ikke klare sig uden en eller anden til at passe på ham. Jeg gør det i hvert fald ikke frivilligt. Nå! Men Frank, nu tak for de pæne ord. Jeg fik at fortælle, at jeg brummer som en isbjørn, når jeg snorker. Ja, det er jeg slet ikke i tvivl om, faktisk. Frank, tusind tak for besøget. Tak. Og helt Sigo også. Ja, helt Sigo. Selvfølgelig. Og god efterårsferie til alle lytterne. Godmorgen Aarhus. Alle hverdage fra 6 til 10. På GoFM.